Det var startsignalet til start nummer 22, Annika Knudsen Lorentzen. Start nummer 23, Stine Kassø Jacobsen, bedes holde sig klar. Og derefter er det start nummer 24, Stine Thomsen Fejden Hansel. Resultatet for Pia Thomsen blev til 8 fejl i tiden 74,19. Men kan du ikke tid til at ride? Du må ikke igennem start. Det gør hun ikke. Og lige præcis næsten. Det er nok klogere. Det var da fint. Vi gør endnu en gang rytterne opmærksomme på, at nedtællingstiden er sat ned fra 45 til 30 sekunder. Så hun nåede det, men hun nemlig ikke igennem start til tiden. Jeg tror, hun nåede det tid, men nok lidt til. Nå, hun var ikke igennem start. Nej, hun kom